I fredags var der premiere på Ishøj Kommunes nye hjemmeside. Det er nok en nyhed, du måske har hørt før, og faktisk er det heller ikke så længe siden, at Ishøj.dk sidst gennemgik en renovering. Vores gamle hjemmeside var sådan set ikke så gammel. Den var ikke mere end et par år gammel, men vi får løbende feedback fra vores brugere, og vi kan også se, hvordan man søger på vores hjemmeside. Og vi kunne se behovet for at gøre den lidt mere simpel og gøre vores søgefunktion bedre. Den var til stede, så derfor er vi gået ind nu og lavet en mere simpel hjemmeside og en hjemmeside, hvor det er lettere at søge rundt i. Specielt en af de nye features på den opdaterede hjemmeside vækker glæde hos kommunikationschefen. Det er vores nye søgefunktion. Vores søgefunktion er blevet væsentligt forbedret i forhold til den gamle. Eksempelvis, hvis man skal ind og finde noget om skrald, så er det jo sådan på vores gamle hjemmeside, det kunne være svært, hvis man skriver skrald i søgefunktionen. Finder man så også noget om skrald, når det nu hedder affaldshåndtering i det kommunale sprog? Og det kan vores nye hjemmeside, vores nye søgefunktion, der er det uanset om du skriver skrald eller affaldshåndtering, så kommer du samme sted hen. Søgefunktionen har fået mest fokus i arbejdet med den nye hjemmeside, hvor der ellers ikke ligefrem er blevet malet med den farverige pensel. Ja, nogen vil endda mene, at det nye design måske er en smule kedelig. Jamen det er igen det her med, at vi har lyttet til vores brugere. Det skal være simpelt, det skal være let at gå til. Hvis man for eksempel ser på Googles hjemmeside, som de fleste jo kender, jamen så er det jo heller ikke fordi, den sprudler og har mange billeder osv. Det er fordi, det skal være let og enkelt at gå til. Og det har vi også bygget vores egen hjemmeside op i forhold til. Så væk med de flotte billeder, vi vil gerne fremstå rigtig flot og indbydende som kommune, men vi har lyttet til vores borgere. Det vigtigste det er egentlig, at man kan søge på den, og ikke at den ser fancy flot ud. Nu skal man ikke tro, at Ishøj Kommunes webafdeling nu blot sætter sig tilbage i sædet og lader borgere og brugere nyde den nye hjemmeside. Der arbejdes konstant for at gøre det digitale møde med og indgang til kommunen så godt som muligt. Udviklingen på det her område går stærkt. Og det, vi har lavet i dag, det er det, der svarer til det, som vi kan se, der er behov for i dag. Men hvad der sker om 2 år, der må vi se til den tid. Og hvis der er behov for ændringer der, så foretager vi dem også. Så hvor lang tid kan den her hjemmeside få lov til at stå, som den er nu? Nu må vi se. Vi har jo fået et borgerpanel til at tjekke vores hjemmeside, komme med tilbagemeldinger til os. Og der må vi jo se deres tilbagemeldinger. Det gør jo også, at vi skal se på, om hvad vi løbende skal ændre. Og hvis der er behov, så ændrer vi jo. Så går der ikke 2 år, så kan vi ændre løbende.